Hej alle sammen, velkommen tilbage til endnu en ny video. Mit navn er Per, Kjasper. Og i dag skal vi simpelthen finde ud af, hvem Cassiopeia-tyven er ved hjælp af jer. Tak for alle de smukke kommentarer, I har skrevet på den sidste video. Og I undrer sikkert over, hvor fuck er du henne, Kasper? Kasper mener jeg, Per. Whatever. Jamen det kan jeg godt fortælle, det er virkelig en af de fedeste bygninger i Spawn, jeg har set. Det er nemlig Chrissys teater. Den står lige der. Ja, det er Chrissys teater, og det brugte hun sådan 2 dage på at finde ud af, hvordan det skulle bygges. Og jeg synes virkelig, det ser godt ud. Det må jeg give hende. Altså, jeg kender ham for at være sådan god nok til at bygge det, men så god har jeg altså ikke vidst, du var. No offense, men wow. Skal ikke lege med det. Og jeg synes virkelig, det er godt lavet, så det er derfor, at jeg startede her. Jeg vil bare lige vise det. Beautiful. Beautiful skin. I know. Men vi skulle jo finde ud af, hvem Cassiopeia-tyven er, og vi hjælper jer, så har jeg fundet ud af det. Eller jeg har i hvert fald fået en idé. Jeg har fået vildt mange kommentarer med, at de har skrevet det Breum. Så det må være Breum. I er jo mesterdetektiverne. Det er jer, som jeg lytter til. I har skrevet det Breum, så må det ikke det Breum. Men der, jeg tror, der var nogen fra Cassiopeia, der sagde, at de har set noget over ved Ulles shop ad, som jeg lige skal tjekke. Jeg ved ikke, hvad det var. Og jeg kom selvfølgelig til at lukke min Minecraft, da jeg lige skulle ændre på noget. Selvfølgelig i mine settings. Men vi kom fra, at over ved Ulle, der er nogen, der har hørt forskellige ting og sager. Så ikke over ved hans hus, men over ved hans shop. Så der skal vi lige over. Hvad der fuck er hun kom herhen? Wow! Prøv at se, Chrissy, hun kan også høre noget. Eller så er hun bare på vej over for at høre kartoflerne. Eller gulerødderne. Nå, okay. Eller selvfølgelig hun bare sigende. Men de fleste har sagt, det er Breum. Og det er omkring Ulles shop, så lad os lige tjekke det. Er der noget? Er der stadig nogen? Det tror jeg, Ulle har selvfølgelig restocked, tænker jeg. Invisibility. Swiftness. Ja, han er restocked på det, som der er blevet stjålet. Okay. Men lad os lige se, om Breum han har noget i alle de her kister, som der kunne være mistænksomt. Nogle potions, en hel masse jern, eller nogle bøger. Intet der. Eller var der bøger her? Nej. Jeg ved det ikke. Ved du det? Nej. Okay. Ja, okay, jeg har forstået det. Men jeg tror altså lige, jeg vil prøve at grave lidt rundt om her ved Ulles. Fordi der er noget med høre, og vi kan da egentlig også godt lige gå op og tjekke og se, om der er noget heroppe. Nope. Okay. Jeg vil lige grave her rundt om, og så må vi lige se, om jeg kan finde noget. Nu har jeg så også lige gravet lidt her omkring, men jeg ved altså ikke, jeg tror altså bare, det er Ulles mine fra dengang. Vi kan lige så godt gå ned og tjekke den. Whatever. Hvorfor står hun bare her? Det giver ikke. Do not enter. Jamen, Ulle, hvis det er dit, så det der giver bare endnu meget mere lyst til at gå ind. Jeg kan en kylling. Fange en kylling? Vent. Jeg har lige fået. Det er jo ikke engang sikkert, det er Ulles. Det er der, hvor han har gemt tingene. En keys, soul sand. Det er den form for fælde. Jeg kan altså ikke se, om det er en trap chest. Kylling Claus. Det var ham. Hvorfor har I ikke tænkt på det, mand? Der er ingen, der har skrevet Kylling Claus. Jamen, det kan jo sagtens passe, han er en fucking kylling, han kan ikke finde ud af at stave. Men til gengæld så er han sygt god til at læse. Og se,
Han bliver bare tiltrukket af den der. Han elsker også skinnende ting. Nej. Nej, alle tingene. Mine bøger. Ulles potions. Grips jern. Oh, vi gjorde det. Vi gjorde det, guys. Så vi bliver nødt til at gå noget ved kylling Klaus. Så jeg tror, vi bliver nødt til... Nej, han flygter, han flygter. Flygter! Vi har et seat. Kom med os. Jeg ved, du vil. Jeg siger, den er endda også lidt skinnende. Oh shit. Hvad gør vi? Vi bliver nødt til lige at tage armoret på. Puha. Vi bliver nødt til at spørge ham inden. Okay, jeg har en idé. Vi laver nogle iron bars. Og så spørger vi ham inden, og så skriver vi Cassiopeia-tyven, og så kan alle folk håne ham. Fordi han er bare en gnom, han er. Og ja, han... Nej, jeg skulle ikke lave det her. Sådan der, det er sådan, at man laver dem. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal bruge. Det er sikkert alt for mange, men det er fuldstændig ligegyldigt. Så smutter vi lige herned igen. Men en kylling... Ja, kylling Klaus, altså. Hvordan? Hvorfor? Okay. Først og fremmest, så skal vi... Ja, måske skal vi egentlig lige tage tingene op igen. Ved du hvad, jeg vil faktisk lige vende tilbage, når jeg har spørget ham ind, og vi har fået tingene op, og så der noget. Jeg var lige midt i det, og så glemmer jeg simpelthen at tilbage, så nu er kyllingen Klaus bare undslippet. Ej, for fuck's sake, altså. Nu skal jeg lige over hente nogle flere seeds, mand. Ah, kom her. Klaus! Hvorfor? Tag et æg. Men det var måske jo dumt. Nu er bare syg i hovedet. Kom nu, Klaus. For satan. Kom, Klaus. Du kan ikke undslippe seedsene. Du vil have dem. Jeg ved det godt. Det er dit kendetegn. Kom nu. Jeg ved det. Ja. Yeah. Jeg havde bare lige sat en chest over, bare for lige at sætte mine ting af, og så kommer Klaus bare. Og lige stopper med at svare. Yes, yes. Ja, okay. Kom så, Klaus. Kom. Ind med dig. Ja, for satan. Så, nej, Klaus. Haha. Hvad vil du gøre nu? Nå, jeg vil lige få flyttet tingene der, hvor de skal hen, og så videre. Og så ses vi lige om 2 sekunder, når vi har fået spærret ham inde. Yeah. Så fik vi gjort det. I kan lige prøve at se det i dag. Ikke noget fancy. Jeg skulle ikke engang bruge så mange iron bars. Jeg har bare... græs æg. Det er helt sådan. Det er den måde... At 20. Minecraft 20 findes. Det er kyllinger. Så lægger de æg. Og så når man kommer her, ej der er æg. Og så kaster man rundt med dem. Og så stjæler de. Jeg har fundet det. Jeg har fundet ud af det. Jeg burde være politibetjent. Så ved jeg det. Så skulle jeg betjent Kjærsved. Betjent Per. Han ser alting. Wow. Så står der, at Cassiopeia 20 er fundet. Det var kylling Klaus. Det kan man ikke sige hurtigt. Prøv det. Kylling Klaus. Whatever. Så har vi ham. Det er crazy. Tror, vi vil gøre sådan noget, så folk de også kan se det. Men dæmper de jo selv om. Lad os lige se. Kan man gøre sådan noget her? Nej, jeg tror egentlig bare, at jeg sætter et skilt der. Nu har vi jo ikke engang mere græs. Så må vi bare lige sætte noget jord for nu. Sådan der. Undskyld, Ulle. Men det er sådan lidt... Jeg blev jo nødt til at udforske det her. Når folk siger, at det er brevet, så lyver de. Men de lyver ikke om, hvor det er. Det er altid noget. Lad os se her. Så der er en good guy, Kjærsberg. Fylder hullerne ud. Hvis han har nok. Det har han nok ikke. Så må vi bare tage noget mere. Nej. Og så endda lige hvor Chris kommer. Så lige var sådan nogle dumme. Vis dem tyven. Hun er vist også selv til at være optaget. Ja.
dernede har fanget ham. Efter lang tid. Så gjorde vi det. Endelig. Det er godt. Og så tager vi lige vores ting igen her. Oh my god. Ja. Han er bare en noob ham med kylling Claus der. Sådan. Så skal vi bare lige vidt den op og lige god fangst. Ja, for dalen. Vi skal lige over have et skilt op brev af her, fordi vi er så nogle gode venner med ham, at vi godt lige kan låne et skilt, som han ikke har. Pis og lort. Så må jeg bare lige... jeg har ikke noget træ på mig. Har jeg træ her? Jeg har træ her. Det er til noget. Bup, bup, bup. Stiks, bum. Rup, rup. Så har vi træskilte. Hvad kan man skrive? Vi kan skrive... hvad er det nu, det hedder? Det hedder... Du skal... høn ham. Nej, det er ikke det der. Hvad fuck var det for noget, det var? Ja. Nu kan jeg godt huske det. Her kan du... vise... Her kan du se, hvem... Casio... Nå. Se, hvem... Casiopeia... tyven... var... du... her kan du... husk at håne... ham. Husk at høre ham. Ah, ej, hvor er det sjov. Nej. Okay. Så kan vi lige så godt fjerne den her igen. Åh, det var godt, vi lige kunne få gjort det. Det var dejligt. Det er i hvert fald dejligt med det. Men det er ærgerligt. Det er trist. Nu kan jeg ikke bruge mit fint tøj. Nå. Det skal nok komme til at bruges igen. Jeg tror lige, jeg tager en pause. Jeg har svedt og alt sådan noget af at sætte det her op. Og de der iron bars, de var godt nok tunge. Så vi ses lige om 2 sekunder. Haha. Så er vi tilbage til det gode gamle med, at vi ikke skal fange 20. Nå. Men vi skal mere i dag. Vi skal først og fremmest, så skal vi have ham her den lille fætter med, fordi han er sej. Så lad os lige se, om Brian ikke har et lead. Jeg vil gerne have ham. Har Brian ikke et lead? Et lille lidt. Skal jeg lige nå under string. Og til jer, der siger, om Kasper, eller Per, det der, det er jo mega grief. Nej, jeg låner. Se, han kan få min gastige. Jeg er så glad. Nej, jeg låner ham, og det ved jeg i hvert fald også andre herinde. Når de bare lige mangler noget, så smutter de bare lige over og låner noget. Bare lige så jeg ved det. Og normalt, så plejer jeg også at give noget tilbage, og han kan godt lige få nogle flere pile, hvis det er det her, whatever. Ikke også? Så er spørgsmålet, hvor den lille fyr blev af. Det var en der. Jeg fandt ham. Kan jeg ikke tage ham? Nej. Jeg kan ikke tage ham med. Men. Nå, så må jeg skubbe ham hele vejen. Kom nu. Lille fætter. Du lugter. Hey, vi fik guld. Yay. Og nu hvor vi snakker om guld, og vi snakker egentlig kun om guld, men hvis nu vi også snakker om andre ressourcer og sådan noget, så synes jeg lige, I skal se det her klip af mig, der snakker om Wither. Og advarsel, som jeg også siger i klippet, advarsel, det er et meget sådan, det er en kort fight, men der er noget rigtig god info, så prøv lige at tage et kig på det klip. Efter at have mistet mine ting 2 gange nede i lava, har enchanted ting død 100.000 millioner gange. Så har jeg endelig nået mit mål. At få 3 Wither Skulls. Efter at have mistet omkring 2 looting svær. Og en hel masse andre ting, har jeg nået mit mål. Endelig at kunne nakke Witheren. For fuck's sake, det tog lang tid, mand. Det gør jeg aldrig nogensinde. Ah, okay. Vi skal nok Witheren. Og allerede nu, så kan jeg lige så godt sige, at det bliver højst sandsynligt en kort kamp. Smite V. Strength. Og stof. Så det bliver en kort kamp, regner jeg med. Men lad os nu se, hvordan det går. Jeg tror faktisk, det er min første Wither på Cassiopeia. Fordi på det sidste map, der havde jeg heller ikke... havde jeg heller ikke en beacon, så...
tror bare, vi skal til det. Lad os bare lige få et screenshot her, fordi det vil jeg gerne. Weep. Og jeg skulle egentlig også lige tage et screenshot til thumbnailen. Det gør ikke nok. Okay. Så tænker jeg da bare, nej, men lige, jeg skal lige lave et sted, hvor jeg kan flygte. Fordi her kan sagtens se mig, så jeg tror lige, jeg laver et hul her. Hvor jeg lige kan tage mine potions. Og så kan jeg bare lige stå her, og så kan jeg bare lige tage et screenshot. Det bliver så smart. Jeg skal egentlig også lige min hjælp her. Jeg har så også mistet, jeg har brugt alle mine diamonds på gear. På hvad er det? På svær, hvor jeg skulle have looting. Og grund til, at det hedder ikke dø igen, det er, fordi jeg fucking ikke gider dø igen. Fordi det er sket til mange gange, og jeg er bare fucking sur over det. Men jeg er sådan cirka protection 4 på alt, bortset fra min chestplate, så det er meget godt. Men jeg tror bare, vi siger, let's go. Så vi fik et screenshot, sådan. Nå, jeg skulle lige chuck potions. Fuck. Piss. Lord. Den har ikke set mig endnu. Det er altid noget. Strength. Jeg er klar med instant health. Okay. Let's go! Let's go! Jeg kan ikke se min liv, men det er fuldstændig ikke. Nå, det var faktisk meget nemmere, end jeg havde regnet med. Nå, ja, ja. Det gik meget godt. Yeah! Wow, det... Jeg havde faktisk regnet med, at det ville tage lidt længere tid, men nu har vi en netherstar, så det er meget godt. Fucking endelig, mand. Jeg tror bare lige, at smide den i lave, hvis det er jorden med jer. Nej, okay. Vi fik ikke engang brugt Albers potion, så nu drikker vi den bare. Bare for sjov. Det var ikke det, der var meningen. Vi skal bare lige have drukket. Og så skal vi også lige have en strength 2 her. Og jeg har købt med Ulle Shop. Gå ind og tjek nu på www.ulleshop.dk. Og mælk. Sådan. Nu er vi helt fri. Nu er vi helt potion fri, så nu har vi ikke nogen special effect. Men vi ses bare i næste klip. Det er tiden. Tiden er inde. Til. Begun. Vi har simpelthen fået sat noget af den. Sådan. Men vi mangler stadig lige et helt dag. 80 blok endnu. Yeah. Så er vi tilbage fra klippet, og I undrede jer nok over, hvad det her var. Det er Ulles ikke færdige bageri. Og han har allerede en medarbejder her. Og det er altid noget. Det er godt at finde personale, for den faktisk er i gang, så... Men han ser ikke så glad ud, så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Står bare i døren. Og lå ikke griber. Ulle, undskyld. Jeg mobber ham. Mobbede ham måske lidt for meget. Nå. Men som I så i klippet, og de sidste klip, så kunne I se, den her beacon, den har vi fået sat op. Så det er meget dejligt, nu kan vi lige tage det her på igen. Så vi har simpelthen fået en beacon her, men I spørger sikkert nu, hvad fuck er det? Og skal du ikke tilbage til golfbanen og himlen og din base? Jo, det skal jeg også. Men lige nu vil jeg gerne arbejde på det her. Og det her, det er simpelthen et, vi kan kalde det Cassiopeia-monumentet. I må faktisk godt komme med forslag til, hvad det skal hedde. Fordi, at det planen er her, det er, at jeg skal lave en statue af hver enkelt person herinde. Og så skal jeg lige have lavet sindssygt mange af dem her, så det bliver sindssygt langt. Så skal vi have Ulle for enden i hvert fald, fordi han er ejer, og så må vi se, hvem der kommer til at stå hvor. Mest af alt bliver det bare random. Jeg har allerede sådan bygget, jeg tror det var mig, Ulle og Breve med en kreativ, bare lige for at se, hvordan det skulle se ud, og jeg synes, det ser okay ud. Jeg sendte også den af Ulle til Ulle, og han synes, det var meget fedt, så det jeg håber jeg i hvert fald, de andre er med på det. Og så kan I nok regne ud, grund til, at jeg har en beacon, det er, fordi jeg skal have haste 2, så jeg bare kan instamine det. Men ellers så skal vi egentlig bare... Nå jo, det er rigtig crazy her. Jeg var inde tidligere i dag for at arbejde lidt og sådan noget, og så spørger jeg, hey, har du ikke lige noget jern eller sådan noget, jeg må låne? Egentlig mest for sjov, fordi jeg havde ikke regnet med, at hun sagde ja. Men så sagde hun, at det ville hun gerne. Så hun havde vist lagt
det, hvor var det, det var herover. Over i min shop, fordi hun vidste rigtigt, hvor det der var. Så det går vi lige over i hende. Og jeg ved i hvert fald, jeg mangler præcis 80 blokke jern eller guld eller andre blokke for at have nok. Så jeg skal enten ned og mine eller bare stå ved min egen farm. Men jeg har også planer om at bygge en guldfarm på et tidspunkt, men det gør jeg højst sandsynligt off-cam, fordi det har I set, hvordan sådan en... Nå, det her. Så I har set noget, hvordan sådan en virker, ikke? Wow, hvad var det? Det er jo så 23 blokke. Det var alligevel ret meget. Jamen, hun skriver bare sådan... Ja, det må du gerne, fordi jeg bruger dem jo ikke rigtigt. Og det, altså... Prøv at se mit gear. Jeg dør altid, som I også hørte i sidste klip. By the way, tak for blokkene. Jern og guld. Så kan det være, hun er selv i. Jeg får en reminder af det. Hun laver højst sandsynligt World Tour, eller en Spawn Tour. Fordi det går de fleste i første episode. Men lad os nu bare lige smutte hernede igen. Så kan vi lige få fyldt det på, og så må vi ellers bare se, hvad der ellers er at lave. Hvis I har et godt navn til det, det kan hedde ligesom, at det kan hedde Cashewpie Monumentet eller sådan noget. Så kom med det, jeg er ellevild. Jeg vil være taknemmelig, hvis det var nogle gode navne, som jeg så tog. Okay, lad os se her. Vi kan gøre sådan her. Det er faktisk første gang, jeg får en fuld beacon ind på Cashewpie, det er helt vildt. Eller bare en beacon. Det er ret vildt. Okay, så har vi dem her, og så gør vi sådan her. Så har vi stadig tre. Wow, jeg mangler mange. Det er jo helt wild. Det er præcis tre her, og så har vi seks her. Og jeg har sikkert også nogle random blokke i et eller andet sted. Lad mig nå den. Nå, okay. Det er også helt i orden. Men som jeg hørte i klippet, så var jeg død sådan to gange med alle mine ting, og det er pænt trist. Nå, nu har vi i hvert fald en beacon her. Men her til sidst, så synes jeg lige, jeg vil vise jer en lille TNT-montage, som jeg også gjorde i Cashewpie sæson 3. Og der er nogle, der tænker, jamen er det kun... anden sæson, du laver? Jo, men vi har haft flere forskellige maps, før at det sådan... Vi var sådan mere kendte, da... Kendte. Før vi... der var flere, der så med, og... hvad kan man sige? Og der var ikke så mange, der optog der. Så... På det her, så har vi 41 TNT, og det her, så vil jeg bare lige lave en montage, hvor jeg springer, eller noget i den stil, så... Ja, I kan enten vælge at se, hvordan... Ja, alting bliver sprunget, og sådan noget. Det må I selvfølgelig selv om. Og så kan I vælge, om I hellere vil. Eller bare vil. Bare sådan. Hvis nu du er ved at se den her video lige nu, og du tænker, ja, jeg gider ikke se det der. Så kan du bare lytte til musikken, mens, og så kan du høre, når jeg er færdig. Så nyd montagen. Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart. Håber du nåede montagen, den lille TNT-montage. Det var hyggeligt. Vi kan da lige gå ned og se, hvad det er, vi har fået lavet her. Rups, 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 rups. Smart F4 mode. Okay, nu har jeg stadig fået til sådan der. Hernede, så fik jeg faktisk gjort en hel del alligevel, fordi hvis jeg bare skulle have minet det her heroppe, så ville det faktisk have taget pænt lang tid. Også det her, så der blev gjort en del. Men det her, det skal også sige, det er et langvarigt projekt. Det kommer til at tage vildt lang tid, det her. Men det skal det også, for det bliver godt. Herover så er jeg ikke så godt begyndt, men det kommer bare roligt. Så i dag, så fik vi gjort en masse ting, men nu synes jeg lige, vi skal gå herop igen. Vi skal lige gøre det, ligesom det var reverse. Altså modsat. Sådan her. Vi kom op her.
Sådan her. Skal vi også se lidt ud over sporene. Ulles kagebutik. Og hans PvP arena. Smukt. Nå, men vi fik gjort en del. Vi fik fanget tyven. Vi fik lige sat nangen wither. Sat en beacon op. Og vi fik sprunget med TNT. Så det er alt i alt meget godt. Og mange tak fordi du gør os med i den her video. Vi ses allerede. Nej. Husk nu at give den et like, hvis du kunne lide den. Jeg synes selv, jeg har gjort et godt stykke arbejde med den, så hvis du vil så hvis du kunne lide den, så smid et like. Det er meget appreciated, hvis man kan sige det sådan. Og dislike, hvis du ikke kunne lide den. Jeg kan ikke se, hvad du ikke kan lide ved den her, men det er lige præcis, jeg kan ikke se, hvad det er. Så skriv ned i kommentaren, hvis der er noget. Og til sidst, skriv en kommentar, hvad du synes, vi skal kalde det her Cassiopeia-monumentet. Men vi ses bare, fordi jeg har nemlig en aftale med Gud her, så... Vi ses! Oh fuck. Det var jo planen, fordi jeg døde jo, og så kommer jeg op til Gud. Ja, yeah, helt sikkert. Det var jo min plan. Hey. Hey, vi ses bare næste gang. Adios.